Hej, velkommen til. I dag vil jeg vise, hvordan jeg har hæklet den her sweater. Den er meget nem at lave. Du kan lave den kun ved at følge den her video. Men hvis du foretrækker at følge en nedskreven opskrift, så lægger jeg selvfølgelig et link til det nede i beskrivelsen. I dag, den jeg viser, det er cirka en størrelse medium, men den nedskrevne opskrift, den vil indeholde andre størrelser. Den her sweater er en rigtig god mulighed til at få brugt alt sit restegarn. Og af garn, der har jeg brugt nogle forskellige slags. Jeg har blandt andet brugt de her tre farver. Det er fra Hobby, det hedder Wheel of Yarn. Og så er det altså den her Mega Ball her. Og til de her to, den grønne og den lyserøde, der har jeg brugt den, der bare hedder Mega Ball. Og det er altså den tynde slags. Du kan se alt informationen her. Det er altså en garngruppe 3 på den her tynde slags Mega Ball. Og når jeg hækler med den her garngruppe 3, så lægger jeg garnet dobbelt. Jeg har også brugt den her over. Det er altså en Mega Ball Aran. Du kan lige se her. Der står det samme på banderolen. Hernede der står der bare Aran. Og det betyder, at det er en garngruppe 4 i stedet for en garngruppe 3, som denne her over. Når jeg hækler med garngruppe 4, så hækler jeg kun med én tråd. Hvor når jeg altså hækler med garngruppe 3, så hækler jeg i dobbelt tråd. Og så bliver det samme resultat. Men jeg har altså brugt de her tre, og så til den gule og den petroleumsfarvede her, der har jeg altså brugt nogle andre restegarner, jeg har haft liggende. Dem har jeg haft liggende i 100 år, og jeg aner ikke, hvad det er for noget garn. Men du kan helt sikkert finde de samme farver i det her Mega Ball hos Hobby. De har det i alle mulige forskellige slags farver. Så jeg har altså brugt de her tre farver her, og så har jeg brugt en gul og en petroleumsfarvet ud over dem. Og det er, hvis du gerne vil bruge de samme farver som mig. Men jeg bruger altså 5 forskellige farver, og så skifter jeg bare mellem dem på den her måde. Så pink, lysgrøn, petroleumfarvet, gul og lyspink. Og så skifter jeg bare. Det her det er ærmet. Udover det har jeg brugt en 6 mm hæklenål, en saks og en stoppenål. Vi starter med det tykke garn og laver en lykkemaske. Og så laver vi en række luftmasker. Og vi laver 59 luftmasker i alt. Så slå garnet om nålen og træk igennem lykken 59 gange. Så skal vi til at arbejde i trippel stangmasker. Og vi starter fra den 5. luftmaske. Så tæl 4 luftmasker ind. Og så går vi til den 5., hvor vi laver en trippel stangmaske. For at gøre det, så slår vi garnet om nålen 3 gange. Så dykker vi ned i den 5. luftmaske. Så slår vi garnet om nålen. Dykker igennem. Slå garnet om. Trækker igennem 2. Slå garnet om. Trækker igennem 2. Slå garnet om. Trækker igennem 2. Og slå garnet om og trækker igennem 2. Så har vi en trippel stangmaske. Vi prøver igen. Slå garnet om nålen 3 gange. Så dykker vi ned i den næste maske. Slå garnet om og trækker igennem. Og så fortsætter vi bare med at slå om og trække igennem 2, indtil vi kun har en lykke tilbage på nålen. Så slå om, træk igennem 2, slå om, træk igennem 2, indtil du kun har en lykke tilbage. Og sådan fortsætter vi altså hele vejen hen. Så slå garnet om nålen 3 gange for at lave din trippel stangmaske. Dyk ned i næste maske hernede på bunden. Og færdiggør din trippel stangmaske. Sådan. Og det fortsætter vi altså med, indtil vi er hele vejen henne i enden. Så slå garnet om 3 gange. Dyk ned i din næste maske. Og færdiggør din trippelte stangmaske. Og det er altså denne maske, vi vil fortsætte med. Når vi er helt henne i enden, så mangler jeg kun en enkelt maske.
og den vil jeg lige vise, fordi det er her, vi altså skifter farve. Men vi starter masken på samme måde, som vi plejer, med at slå garnet om nålen 3 gange. Vi dykker ned i den sidste maske, færdiggør næsten masken, indtil vi kun har 2 lykker tilbage på nålen. Så stopper vi her og klipper den her farve garn. Den skal vi ikke bruge længere. Så finder vi den nye farve, som altså er den lysegrønne for mig, som jeg hækler i dobbeltgarn, fordi det er den tynde slags. Og så slår jeg garnet om nålen med den nye farve her, før jeg trækker igennem mine 2 og kun har 1 lykke tilbage. Og så har vi skiftet farve på garnet. Så fortsætter vi. Vi laver 4 luftmasker for at vende, og det gør vi hver gang vi vender. Og så laver vi en trippel stangmaske ned i den første lyserøde maske, vi møder. Så vi slår garnet om nålen 3 gange og dykker ned i den lyserøde maske. De 3 grønne, det var dine vendemasker. Dyk ned, slå om og færdiggør din trippel stangmaske. Og så er vi i gang med række nummer 2. Vi fortsætter på samme måde. Vi laver en trippel stangmaske i næste maske. Så slå garnet om nålen 3 gange. Dyk ned i din næste maske og lav en trippel stangmaske. Og det er altså trippel stangmasker, vi vil fortsætte med resten af sweateren. Så du fortsætter med at lave en trippel stangmaske i hver maske hele vejen hen. Når du kommer hele vejen hen i enden, så skifter du farve på garnet, ligesom jeg lige har vist dig, og så vender du og arbejder frem og tilbage i trippel stangmasker med farveskift. Indtil du har 17 rækker i alt. Og så har du altså hele dit forstykke. Nu fortsætter du, eller nu gentager du processen, så du har endnu et stykke, og dermed har både et forstykke og et bagstykke, der er fuldstændig identisk. Så gentager helt fra start og lav et stykke magensæde. Nu kan du hæfte alle dine ender, eller du kan bruge de her ender til at sy den sammen med. Jeg vælger at bruge alle de her ender til at sy den sammen med, så jeg syr med præcis den farve, som jeg har hæklet med, og de her syninger altså bliver usynlige. Hvis du bruger for eksempel en hvid farve og syr med hele vejen, så vil det blive en lille smule synligt, men kun en lille smule. Jeg synes, den anden måde bedre. Det tager længere tid, men det giver altså et lidt bedre resultat. Nu skal vi have lavet ærmerne, og det gør vi på præcis samme måde, som vi gjorde med forstykket og bagstykket. Vi slår bare kun 49 luftmasker op, og så hækler vi frem og tilbage. Så slå 49 luftmasker op, spring over de første 4 luftmasker og lav en trippel stangmaske i den næste og så videre, og så fortsætter du frem og tilbage indtil du har 15 rækker. Så på ærmerne har du altså kun 15 rækker, hvor du havde 17 rækker på forstykket og bagstykket. Lav 2 af dem, og så har du ærmerne. Nu har vi alle 4 stykker, og dem skal vi have syet sammen. Så læg dem ned fladt på et bord, så det er altså nemmest at få dem syet sammen, så det bliver lige. Så sørg for, at ærmerne ligger fuldstændig i midten ud fra skuldrene, og så syr du dem sammen her, hvor pilene er. Så du syr en syning hele vejen ned langs begge arme, så de bliver hæftet fast til kroppen. Og så syr du altså her ovenpå, hvor skuldrene er, men sørg for at efterlade et hul i midten til halsen. Og det er cirka en tredjedel af længden ind i halsen, som jeg efterlader som hul. Og så er vi færdige med at sy det hele sammen. Så folder vi det på midten og kan lave en syning hele vejen fra håndledet helt ude i enden, hele vejen ind til armhulen, og så syr du altså hele vejen fra armhulen og ned til hoften. Det samme gør du på den anden side, hele vejen ude fra håndledet til armhule til hofte. Og du kan igen bruge alle de her dejlige ender, du har, så du slipper for at hæfte dem. Det skal du så alligevel, men ja, det er pisseirriterende. Men det ender altså med at blive så flot. Jeg elsker de her farver, og min søster, hun elsker også den her sweater. Jeg håber, det var til at følge med. Du må meget gerne gå ind og synes godt om, og du må også meget, meget gerne følge min kanal. Jeg håber, vi ses igen snart. Hej hej!